Bjarne, jeg har aldrig fortalt dig det her, men min far og min mor, de døde, da jeg var helt lille. Jo, du har. Mange gange. Ja. Og jeg var åbenbart ikke særlig populær i skolen, for jeg fik simpelthen tæsk hver dag. Og forstår du, det var jo så fint indrettet, at alle de andre børn, de kunne jo være på nakken af mig hele tiden. Hver eneste dag. Fordi jeg ikke havde nogen forældre, det kan jeg love dig for, at de var. Så de slog, og de stjal mine madpenge. Det er derfor, jeg er så tynd. For jeg fik jo praktisk talt ikke noget at spise, før jeg kom i lære som slagter. Og så slog de også med ting. Og med brædder. Og med lommelygter. Og med en grøn cykelbombe. Og med nogle bælter. Svend, altså du behøver ikke komme med flere eksempler. Det er fuldstændig irrelevant, hvad de har slået dig med. Hvad er det, du vil sige? Ja, det jeg gerne vil sige, det er, at jeg er udmærket godt klar, at jeg ikke har verdens mest charmerende personlighed. Fordi folk har altid talt grimt til mig. De har kaldt mig alt muligt. De har givet mig navne, og de har... Så de kaldte mig det der. Svend Sved? Ja. Det kan jeg love dig for. Og jeg var altid bange. Jeg var bange for at gå i skole. Ja. Og jeg var bange for at dø. Bange for piger. Ja. Jeg var bange for mennesker, Bjarne. Og det er jeg i og for sig stadigvæk i et vist omfang, det skulle jeg helst sige. Men så møder jeg så Tina, og så tænker jeg, nå, nu skal det hele nok blive meget bedre. Men det blev det ikke. Nej. Og det er så der, Bjarne, at jeg besluttede mig for, at jeg en dag skal have min egen butik. Hvordan helvede får du det til at hænge sammen? Ja, det er ikke særlig godt for mig. Nej. Men jeg er også lidt træt og lidt forvirret i dag. Det er måske ikke så mærkeligt. Ved du hvad, Svend? Vi ses i morgen, ikke? Jo, men Bjarne, jeg vil gerne... Nej, men jeg kan godt sige det på en anden måde. En mere direkte måde. Jeg er aldrig blevet elsket. Så, der slap den ud. Så fik jeg det sagt. Så slap den ud. Det gjorde den så. Men? Jamen, i dag. Ja. Det, jeg oplevede herinde i dag, bag ved disken, Bjarne, det var fantastisk. Det var meget fint. Og folk, de talte lige pludselig til mig på en helt anden måde, og de smilede til mig. Og lige pludselig var jeg en anden her. Og den situation er der noget meget fint i, Bjarne. Og nu må det ikke blive sur. Men vi kan simpelthen ikke åbne i morgen uden at have mere kød. Det kan vi ikke nu. Det stopper nu. Ja, okay. Det er sygt, og jeg gider ikke høre mere på det. Ja, nej. Er du med? Ja. Ja, det gjorde rigtig ondt, det der. Det ved du godt, ikke? Du er sindssyg. Der er ikke noget galt i at være sindssyg. Der er noget galt i at være sindssyg og ikke selv vide, man er det. Vi ses i morgen.